Denne talerstol er til det fælles, det samfundsmæssige, ikke til det private, personlige eller det intime. Men i dag bliver jeg nødt til at gøre en undtagelse, for jeg er gjort opmærksom på nogle personlige forhold, som det nok er bedst, at jeg selv fremlægger, før en eller anden blodtørstig journalist graver det frem og gør det til en stor skandale. Min rolle her i huset er at være en nordatlantisk modvægt til rigets danske, politiske og kongelige centralmagt. Det problematiske i den nye indsigt, jeg har fået, er, at jeg er selv dansk. Jeg er ikke bare dansk, jeg er kongelig. Min bror har i lang tid gransket vores slægt, og det viser sig, at vi stammer i lige linje fra danernes suverænt største og mest betydningsfulde konge, selveste Harald Blåtand. Det er der sikkert andre her i salen, der også stammer fra, men jeg skulle jo netop være noget andet. Derfor sætter den nye viden både mit personlige og mit politiske liv i et nyt perspektiv. Og de mange mærkelige følelser, det vækker, de strækker sig helt fra frygt for at blive beskyldt for dobbeltspil til stolthed. Stolthed over, at det altså var min familie, der forenede Danmark, begyndte et opgør med 900-tallets meget brutale skik ved at indføre kristendommen, og således startede den lange rejse imod den retsstat, som vi kender. De, der har læst Frans Bengtssons fortælling om blandt andet Harald Blåtand i de legendariske romaner om Røde Orm, ved, hvad jeg taler om. I min familie har vi altid dyrket de bøger, og nu forstår jeg, hvorfor. Det er jo vores familiefortælling. Det er hylende morsomt, men det er også gruopvækkende at læse om, hvordan fejder blev afgjort ved, at den, der kunne kappe hovedet af sin fjende, fik ret. Men midt i al grusomheden må man dog sige, at afgørelser blev truffet. Når et hoved rullede, så kom man videre. Og der kan vi lære noget af de gamle vikinger. Ikke når det gælder de rullende hoveder, men når det gælder det med at komme videre. Der har i dagspressen på det sidste været mange historier om alt for lange ventetider i retssystemet. Hverken kriminelle eller deres ofre kan komme videre med deres liv, for de venter og venter på domstolenes afgørelser. Retssystemet er fælles for hele riget, og vi oplever også problemet på Færøerne. Jeg har før talt om en stor civil erstatningssag, der blev rejst mod ledelsen af en dansk bank på Færøerne og dens danske datterbank, der begge blev erklæret konkurs i år 2010. For 1 år siden faldt der endelig dom i sagen om den danske datterbank. Personerne blev frikendt 9 år efter, at banken var erklæret konkurs, og 7 år efter, at retssagen startede. Jeg tager den op igen i dag, for sagen i forbindelse med den færøske bank kører stadigvæk. Og nu står det klart, at efter en dom i byretten i 2019, skal retssagen starte igen i Østre Landsret om 1 år. Der forventes at falde dom i december 2022, altså efter 10 år med retssager og 12 år efter bankens konkurs. Hvis man ser på den anden sag, og på finansiel stabilitets succesrate generelt, så er det sandsynligt, at personerne bliver frifundet. Men det vil være fuldstændig lige meget. I det årti, der er gået, er de sagsøgte dømt i medierne og socialt. De har betalt en stor personlig pris, og de har tabt deres muligheder for at agere frit i erhvervslivet. Så hjælper det ikke noget, at rettens øverste instans finder, at man er uskyldig. Det giver ikke 10 tabte år tilbage. Som man siger på engelsk, justice delayed is justice denied. Når man sidder fanget i retssystemets masker i så lang tid, så er det en dom i sig selv. Man renses juridisk, men man er dømt af processen. Hvis personerne så skulle blive fundet skyldige, ja, så har de ingen jordisk chance for at betale alle pengene tilbage alligevel. Der er ingen vindere her. Og dog, sagsomkostningerne hidtil
overstiger formentlig 100 millioner, sikkert langt mere. Og det er skatteyderne, der bløder. Det vil sige, at mens nogle personers retssikkerhed bliver væk i processen, så er der andre, der scorer kassen på samme proces, som altså har en økonomisk interesse i den. Det er ikke deres skyld, men når nogen kan få økonomisk gevinst af noget, der undergraver retssikkerheden, så er rammerne ikke i orden. Vi skal herfra ikke blande os i den dømmende magts arbejde, men vi bør sætte en tidsmæssig grænse for, hvor længe staten kan være efter en person. Det er en betingelse for at kunne opretholde vores mest basale princip, retssikkerheden. Og det siger jeg altså både som politiker og som efterkommer fra manden, der gjorde op med de gamle dages halshugninger. På Harald Blåtands tid i 900-tallet var dommene ikke altid retfærdige, men de blev eksekveret hurtigt. Det var ikke Haralds mening, at det skulle blive omvendt, nemlig at dommene er retfærdige, men at de eksekveres uendelig langsomt. For så forsvinder retfærdigheden i processen, og vi står tilbage med hverken den hurtige eksekvering eller retfærdigheden. Så lad os i retfærdighedens og retssikkerhedens og Harald Blåtands navn få sat den grænse. Så til noget positivt. Jeg indgik sammen med andre en aftale med den forrige regering om en pulje til produktion af dokumentarfilm fra rigsfællesskabets 3 lande. Puljen var med til at finansiere blandt andet filmen Skål, der viser de meget dybe kløfter, der er mellem den konservative og den liberale fløj på Færøerne. Den fik topanmeldelser i danske medier, den har haft mange tilskuere, og den har således, som hensigten var, været med til at højne kendskabet til og forståelsen for Færøerne i resten af riget. I december indgik vi en lignende aftale med den siddende regering. Den vil føre til flere film, bedre kendskab, bedre forståelse. Tak for det, finansminister. Og tak til Folketingets andre partier for de aftaler, vi indgik i december. De vil alle føre til konkrete, gavnlige projekter, og jeg skal hilse at sige, at folk er glade. Til sidst, Poul Schlüter er gået bort. Det var ham, der i 1992, efter 17 års togtrækkeri, efterkom Færøernes krav om at overtage undergrunden, og dermed løste en lang og slidende konflikt. Jeg spurgte ham engang, hvordan han som statsminister kunne gøre det, som andre statsministre og embedsværket havde sagt, var umuligt i henhold til grundloven. Det meget elegante svar var, min beslutning byggede slet ikke på juraen. Den byggede på min egen politiske og filosofiske vurdering og på ønsket om gode relationer mellem Danmark og Færøerne. Der blev her i huset for nogle år siden talt om nødvendighedens politik. Schlüter forstod sig på politikkens nødvendighed. Det håber jeg også, at den siddende regering vil gøre i den kommende tid, hvor udenrigs- og sikkerhedspolitiske forhold kan sætte kiler i rigsfællesskabet, hvis ikke de takles i Schlüters ånd. Eller i min forfader Harald Blåtands ånd. Det er jo ikke tilfældigt, at en teknisk opfindelse, der kan få meget forskellige enheder til at fungere sammen, kaldes Bluetooth. Der vil blive brug for meget politisk Bluetooth i de kommende år. Tak for ordet.